Når man skal lave en udtagning til venstre, så løfter man linken op, og det er den her linke, der ligger mellem to masker. Den maske på højre strikpind og den på venstre strikpind. Den her maske skal løftes op på min venstre strikpind, og det skal den gøre forfra. Altså jeg tager min venstre strikpind ind i masken forfra, sådan her. Og så skal den strikke drejet ret, altså ikke almindelig ret. Så vil det nemlig komme huller, men drejet ret. Så jeg skal bage i det bagerste maskeled her, på bagsiden af pinden, og strikke den ret. Så har man lavet en udtagning, der hælder mod venstre.